slette nogle af dem. Jeg kan også prøve at sætte, lige lade den være, så sætte den op 20%. Og så kommer jeg til at flyre dyre namme og dårlige flyre sådan noget. Så må lige prøve at se. Faktisk, den skal rykkes tilbage til den der. Nej, den her flyvning skal rykkes ned. Fordi så til klokken 13 eller et eller andet 13.20. Som her. Den skal til klokken 15. Eller 15.05 eller sådan noget. Så det er sådan en flight plan, der kan give kæmpe, kæmpe underskud. Og lige se den der Corsicano, hvem flyver der. Det gør jeg. Står på 150%, må lige kigge. Corsicano. Den giver minus 2.700 eller andet. Og den står på 88. Jeg har rettet den ikke så langt til siden, tror jeg. Står på 88. Må lige gøre det, hvad jeg ikke har fået gjort det. Nej, jeg tror måske, jeg skal ændre Kochi til 100% det hele, fordi det er et desperat forsøg på at stoppe med tag. Så har jeg bare valgt Kochi til Anywhere, 100, ligesom Kochi Anywhere 000. Og hvis du vælger sådan her, så skifter du alle priserne ned til defaults. Så lad os sætte dem op de der 140 eller sådan noget. Den skal mere op, skal de der 150. Corsicano 150. Så han flyver der i forvejen, hvad jeg tror, som er slater. For at undgå, at jeg ved, de der små kort flyvninger. Så jeg sletter lige halvdelen af dem. Ej, fordi den flyver med sådan en airline op til lavere pris, lige så lav pris som mig. Jeg kan ikke bare sætte prisen 40% op eller sådan noget. Så kan der være en flyvefyrte, så tre gange om ugen, må lige se. Tripoli her.
Kochi Kano. Så Tirupati, så vi sætter den. Klokken 6 der. Så det er også sådan en kort en. Skal vi lige den tilbage igen der. Nej, så den skal ikke sidde der. Den skal foran den anden der. Klokken 16. 16.50. Putter lige foran der. Så de her farver 100 er måske nok bare kun gode, hvis der ikke sådan lige er andre. Altså sådan en gammel farver 100 mod en airliner, så de vil hen og flyve. De vil hen og flyve. Så han flyver også der. Men han flyver altså med de der. Det er de der gamle. Nej, det er sådan lidt mere moderne. En streg 700. Så også han flyver til 105. Det er så default pris af 105 også. Så er man nødt til at prøve at lade den være der. Den står på 105. Så prøv at lige smide så lige lade den være der. Se hvordan den sådan siger. Så mange faktisk kun er de her 1, 2, 3, 5 ruter, så er faktisk komplet, Kochi komplet. Så der er plads til en Udaipur her, Kochi. Vi kan også putte den her kl. 21, det er nemmere at putte den ind der. Og det er nemmere at putte den på bagved her. Hvor lige ind og proppe den ind her. Så den er sådan lidt lang, men det er også fint nok. Der bliver vi også bare sletter bare den midt på. Nej, den skal lige rykkes 5 minutter frem, så der kan godt være, der er ledet her. Der var der, vil lige prøve at putte den på. Så den kan godt være, men der er sådan lidt lav. 120%. Kochi Udaipur. Der er ikke meget, så putter den på 120%. Nej, jeg kan ikke flyve rundt med 20%, 20% over default. Med gamle regulatjet imod sådan airliner, som flyver mindre pris. Airliner fly, som er større, som folk bedre kan lide. Så
Og jeg dumpede op. Vi kan godt lige slette det ind. Vi kan godt bare lige slette den i midten. Den her. Nej, så var den der Kotsi Triopati. Ham Sky der, så vi lige dumpe cargo pris. Så. Så han flyver der kort til Triopati. Og han flyver også der kort til Triopali. Der er en anden en af Cargoton 74. Så er det ikke, det er sådan nogle bitte små ruter, det er godt nok kæmpe helt vildt om sådan nogle ruter. Jeg er heller ikke ude på at slås med nogen, om nogle ruter og sådan noget. Så det er sådan en lille ligegyldig rute, tror jeg, som flyver der. Så den er så kort, jeg vil ikke sætte fragten ned på den. Så måske, jeg skal også tilbage og kigge på, hvordan går det med den. Hvad så? Er der flere? Der er en der BKK. Det er altså så vildt lang tid det her. Og er det sådan sidst? Nej, det er det ikke. Der er en mere, men det er nem. Og den der lige kig. Det er Kochi Impel. Hvem flyver der? Det er mig. Hvordan går det? Det går garanteret mega dårligt. Kochi Impel, det gør det så ikke. Den giver overskud. Så det er en, jeg kan putte en airliner på sådan en MD-90. Kort til Impact, og lige se om, var der noget plads tilbage. Kort til Impact, skal vi prøve at putte den op dernede. Lad os skifte den til et bedre fly. Det er sådan en lang en der. Kochi Impel 11-15. Put dem smed derpå 15-15-40.
Nå, det vil jeg ikke skrive så op. 45. Nej, 15.40, så kan du gøre 15.39. Sådan der, så er der plads. Putter vi den der. Kort chip, en pal. Så skal vi lige tilbage og slette den anden. Det var B af KK. Den anden sletter vi den der her. Den er 2.500 km lang. Så tilbage. Så er det kun mig, der flyver, så vi skal godt sætte prisen op. Jo. 20%, ja. Må lige tjekke igen. Kort tip. En pal, hvem flyver der? Det er mig. Så lad os lige prøve at sætte prisen 20% op. Sådan der. Så er der plads på den. Og den der Udaipur fik vi der på. Og lige tilbage igen, jeg tror jeg glemte op. Ja, det er den der Udaipur. Den er der, skal lige krydse den af. Hvad er det, der er? Vatadora, Maranasa, Vatadora, det er nok den, nej, Vatudara, Vatudara, workup. Så hvem flyver der? Det er ikke nogen mig, der gør. Og sæt prisen op 20%.
Sådan der. Så et kryds. Sådan der. Man har faktisk kun tre ruter der. Så den her skal rykkes ned. Kochi Endora. Lad os lige kigge. Kochi Endora giver overskud. Den er også den 1400, hvem flyver der? Det gør jeg der. Har vi noget plads på de der MD? Der er lidt, der er på 350. Den er fuld. Du har ikke prøvet at putte den på der. Beauty. Og 23.15. Ej, den er lidt der røde der. Så kan vi slet den der. Nej, det var en hydrobat. Den er lige meget. Lad os slette bare den. Så. Nej, vi slet den der. En der. Nå, lad bare være der, så. Nå, lad os bare slette den også, så du sikker lige være den der sletter, så en anden dag. Starten af ugen sletter den der mandag. Så er der den der. Kochi Endora. Så er der 20% op. Og så tilbage, og så til den anden, og så skal du slette den på den anden, den der BKK. Kort tid, en dår, så sletter dem lige der på nu. Som er der put, jeg har slettet mange og sat priser op,
og mange nye ruter, betyder altså, at jeg ikke sikkert kommer til at tjene penge. Så vi mangler 3 Varinasi. Og hvem flyver der? Det gør jeg, så sætter jeg lige prisen op. 20%. Sådan der. Så mangler der 2 byer der. Så er der plads til en, der er ikke sådan super lang. Via Vata 2010. Og det passer fint der. Jeg er ikke for lang. Og så tilbage. Så lægger jeg lige 5 minutter oveni. Så er der lidt luft i. Så går vi lige baglæns. Der er en der, 39 der. Så det er jo simpelthen perfekt. Og så er den lidt lav, så vi sletter en midten. En midterflyvning. Og lige for at få repressionen lidt højere op. Og så hvem flyver der? Det er mig, og så 20% op. Sådan der. Så mangler det en. Jeg tror, der er en flyplan mere, så det passer jo helt fint. Jeg tror, der er en mere tilbage. Ja, der er det der BOF.